tilliden ikke længere er til stede. Jeg har bedt stadsdirektøren om at indtræde som direktør midlertidigt, indtil vi kan have en ny direktør på plads. Ja, som en anden ghostbuster må Niels træde til, når der er rod i butikken. Og det er kommet andre opgaveområder for øre, som nu trækker på Niels' kompetencer. Faktisk er der ikke grænser for, hvor Niels både kan og vil give en hånd med. Så kig dig godt for, når du færdes på rådhuset, både på direktørgangene og i køkkenet. Er det vagten? Også blandt vagterne har Niels slået sine folder. Men skulle et fruentimmer eller to falde for Niels i den flotte uniform, så forvent ikke andet end en kold skulder. For der er trods alt grænser for, hvad Niels tilbyder i sit vikarbureau.